Hej YouTube, i dag vil jeg lave et haul til jer, og det bliver en rigtig dårlig kvalitet. Det første jeg vil starte med at vise jer, det er en nejlak fra, jeg er lige kommet hjem fra Bornholm, og så på færgen der var det billigere, fordi det var svensk farvand. Så der valgte jeg så at købe oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, nejlak i den her pastel lilla. Og jeg har den faktisk på, at den er faktisk rigtig fin. Og farven er 201, og den hedder Pop-Up Purple. Og den koster 25 kroner. Så er det andet, det er fra Divisa K. Og det er en bandeau, jeg ved ikke, det er uddannet en hanggrøn, og så er der sådan en huller bagpå til 60 eller 100 kroner, jeg kan ikke huske. Så vil jeg vise jer, den tror jeg på nu, den er også Divisa K, og den er også, og den har kostet 80 kroner. Så det næste, det er også Divisa K. Det er sådan en trøje med sådan frynser hernede, og så er der en lomme, og det er ikke læder, men det er sådan noget agtigt læder, eller sådan noget næsten læder, til 200 kroner, og den er altså ikke så fedt, og står med sådan en sekund. Så en strikketøj fra Moda, en sådan dejlig, virkelig dejlig strikketøj, den er lidt længere, det er meget kort foran ud, men det er lidt mikro på, og den er jeg altså glad for til 150 kroner. Nej, til 200 kroner. Til 200 kroner, ja. Og det var mig og Moda. Så har jeg lige været i Føtex, min mor har, og jeg fik jo støvler, jeg plejer nok ikke at købe støvler i Føtex eller noget som helst, men de var billige, og så var det også faktisk sådan en fin støvler, ikke noget, jeg skulle bruge, fordi jeg har fået et par. Og de koster 250 kroner, og det de koster som sagt 1500 fra så et eller andet, jeg kan lige huske, det var min mor, så købte mig, så det var sådan nogle ordentlige nogle, og så den der mega billige med. Men det var så alt for i dag, og så var jeg på videoen. Hej!